Hvis du nogensinde har gået og undret dig over, hvordan man nakker en ven eller en lillebror i en snebboldkamp, så er du kommet til den helt rigtige video. Under en snebboldkamp er det essentielt, at man er udstyret med de rette hænder. For ikke at nævne handskerne, det er også rigtig vigtigt. Hvis det er lortehandsker, man har på, er lortestof, så bliver det også lortesnebolde, man former. Jeg kender en ven, der fik savet armen af. Han kan ikke lave snebolde på samme måde, som jeg kan. Der er nok andre ting, han ikke kan. Ja, bevares. Der er andre ting, han ikke kan også. Ja. Men hvis han nu kigger rigtig meget op i snebboldkampe, ikke? Så er det synd for ham, at han ikke har en arm. Der findes et utal af kategorier inden for sne. Bundsne, det er det, I ser på jorden. Middelsne, og så er der topsne. Det er ting, der ligger på toppen af noget. En anden rigtig god ting at tage højde for under en snebboldkamp, det er sneens kvalitet. Hvis sneen det ikke er hvidt, så er det dårlig sne, eller også er det slet ikke sne. Jeg har fået implanteret en chip i hjernen, som gør, at jeg kan registrere sne af den højeste kvalitet. Jeg kan allerede nu for eksempel fortælle dig, at det her det er perfekt sne. Altså hvis det virkelig skal gøre ondt, ikke? Her står jeg over og former den bedste, runde, ideelle snebold. Den er sgu da ikke rund, den der. Nej, men den kan fandme gøre nas alligevel. Hvis en sneboldkamp nu skulle finde sted på en strand, så stopper I selvfølgelig en sten ned i snebolden. Pas på ikke at kaste snebolde med sten i hovedet på folk, som er ude i vandet. For det er ikke sikkert, at de kommer op igen. Nu står I måske og tænker, hvad har nu gang i, den skøre psykopat? Det er faktisk ikke en snebold, jeg ved at lave lige nu. Selvom at der findes det, man kalder en gigasnebold. Og det er dem, der slår ihjel. Ikke? Jeg har faktisk været bygget en snemand. Her samler man bare det bedste sne og ruller det sammen til en stor kugle. I virkeligheden er en snemand faktisk bare tre snebolde oven på hinanden. Jeg har længe gået og fantaseret om, hvordan jeg bedst muligt kan nakke folk, jeg bærer nag overfor. Og så bygger jeg ofte en snemand som en slags voodoo-dukke, som ligesom skal forestille den her person, jeg bare hader af hele mit hjerte. Og så tyrer jeg ellers bare mod den. Nogle gange tager jeg en softgun frem og skyder den her snemand. Og her har vi det færdige produkt. Det her, det er min barndomsven Konrad, som svigtede mig. Så det der, det er en voodoo-duk af Konrad? Det er korrekt. Så historien går på, at jeg skolder Konrads ansigt, og så stjæler han 500 kroner fra mig som hævn for det. Hvor latterligt det end lyder. Så lader jeg som om det der, det er Konrad, og så gør jeg lige med ham, hvad jeg har lyst til. Han har ikke meget ansigt tilbage efter det, jeg gjorde med ham, men skal vi ikke lige give ham et par øjne? Du er psykopat. Så fik han skruet hovedet rigtigt på igen. To næsebor. Jeg vil unde ham lidt luft. Det vil jeg da. Sådan. Det her minder mig om, dengang jeg rev underkæben med en anden barndomsven. Lige meget. Så kan man jo stille sig lidt på afstand, alt efter hvor udfordrende man gerne vil have det. Som I kan se, så har jeg flækket Konrad der. Hvis Konrad han gik og vidste, hvad jeg har tænkt mig at gøre ved ham en dag, så ville han ønske, at han endte sådan der. Man stjæler ikke 500 kroner for mig. Man koger sgu heller ikke folks ansigter, vel? Det var bare, fordi han valgte mig fra til høvdingebold. Jeg kan ikke det her. Tænkte, trængte han til en god skoldning. Altså, hvad fuck er der galt med dig? Du er syg i hovedet. Ja. Det har jeg heller ikke benægtet. Skulle du ikke lære folk at gøre det der? Tænkte du, der skulle sten inde i snebolden, inden jeg kastede? Nej!